Postmodernismen er som en historie, som engang blev fortalt omkring en række blinde tiggere, der alle var ude og røre ved en elefant. De stod og rørte ved hver deres del af elefanten, og fordi de var blinde, så kunne de kun vide, hvad den del af elefanten var, som de berørte. Op på altanen stod der en mand, der havde stillet sig selv spørgsmålet, hvorfor er der så mange religioner i verden? Og de her blinde tiggere og elefanten forekom for ham som svaret på det her spørgsmål. Der er så mange religioner, fordi alle religioner har deres del af sandheden, og ingen har den hele sandhed. Det historien dog også indeholder, er en mand, der kender hele sandheden, og ikke er som de personer, som står nede ved elefanten, nemlig manden oppe på altanen. Der er en af dem, der har det store overblik. Og sådan er det også med postmodernismen. Postmodernismen siger også til os, at du har din sandhed, jeg har min sandhed, ingen af os har den hele sandhed. Og det er sådan, det er. I det øjeblik, de siger, sådan er det, i det øjeblik viser de, at de står op på altanen og kan se på alle os andre, der står hernede og prøver på at forstå virkeligheden, at de har det store metafysiske overblik. Og dermed så er det, som Sankt Augustin sagde omkring skeptikerne, det ser ud som om, der er en af os, der har sandheden. Og dermed så har man modbevist, at postmodernismen er værd at lytte på, for den modsiger sig selv. Det ender med at blive en selvmodsigelse, når den skal fortælle, hvad det er, den egentlig går ud på.